Det første spørgsmål, jeg har fået, er fra Stine. Hvem er dit idol? Mit idol, det er Emilio. Og det har det været i utrolig lang tid. Så har jeg fået et spørgsmål fra Stina. Hvad vil du helst miste? En arm eller et ben? Det vil nok være et ben. Det er det, jeg bruger allermindst, tror jeg. Ej, det ved jeg ikke. Så har jeg fået et spørgsmål fra Rasmus. Hvad synes du om mig? Jeg kender dig ikke rigtigt, men jeg kender dig slet ikke. Men du virker ret sød. Så har Frederik skrevet til mig. Hej Julie. Hej Frederik. Så har Nikolaj spurgt mig. Hvad synes du om mig? Du er ubeskrivelig. Så har jeg fået et spørgsmål fra Nana. Hvad synes du om mig? Jeg kender dig ikke rigtigt. Jeg har kun set dig et par gange på skolen, og så har jeg skrevet med dig 2-3 gange. Så har jeg fået et spørgsmål fra Maria. Høje eller lave drenge? Det er helt klart høje. Så har du mig som din bedste veninde. Jeg valgte dig som min bedste veninde, fordi du er utrolig dejlig. Og ja, har en dejlig personlighed. Ja. Så har jeg fået et spørgsmål fra Laura. Hvor meget betyder dine venner og veninder for dig? Mine venner og mine veninder, de betyder rigtig meget for mig. Ja. Hvis jeg ikke havde dem, så var jeg ikke mig, tror jeg. Så har jeg fået et spørgsmål fra Victoria. Hvad synes du om mig? Jeg synes, du er sød, og du er sjov at være sammen med. Jeg har så kun været sammen med dig 1 gang, men alligevel. Har du underbukser på lige nu? Selvfølgelig har jeg det. Det ville være lidt ulækkert, hvis man ikke havde det. Hvor grim er jeg fra 1 til 10? Så er du nok en 1'er. Hvis jeg fortalte dig en hemmelighed, vil du så holde den? Selvfølgelig vil jeg det. Altså, jeg har jo en hemmelighed med dig. Jeg håber da ikke, du fortalte den til nogen. Hvad er det sjoveste, du har oplevet? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror, det var da jeg Forb, eller på Bornholm, eller i Tivoli, eller i Action House. Eller sådan, jeg ved det ikke. Så du har oplevet. Det kan jeg ikke huske. Det er lang tid siden, jeg gjorde noget pinligt. Så har jeg fået et spørgsmål fra Line. Hvad synes du om mig? Jeg synes, du er sød, og du er helt vildt grineren og sprøjt vand på. Så har jeg fået et spørgsmål fra Frederikke. Hvad synes du om mig? Jeg synes, du er sød og sjov. Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Du er en 7'er. Min personlighed fra 1 til 10, det er en 8'er. Er du til piger eller til drenge? Jeg er nok til drenge. Hvem er din bedste veninde på camping? Det er Laura og Maria. Er du selvglad, eller hader du dig selv? Altså, samtidig så hader jeg mig selv. Men altså, det er ikke særlig tit. Så det er sådan derimellem. Mest nice pige i Lykken. Der er mange. Så det er ikke sådan lige, du er mest nice. Nej, du er mest nice. Så der er mange. Så har jeg fået spørgsmål fra Sebastian. Hvad synes du om mig? Jeg synes, du er sød, og du er god til at komme med spørgsmål til min Ask Julie-video og min blog, jeg har sammen med Laura. Så det er fedt. Kan du godt lide Christoffer? Nej, kan jeg ikke. Så har jeg fået et spørgsmål fra Niklas. Hvad synes du om mig? Jeg kender dig ikke.
Men jeg synes, du virker ret sød. Jeg har skrevet med dig et par gange. Hvor lækker er jeg fra 1 til 10? Så er det nok en 8'er. Kunne det ikke være fedt at hoppe ud fra 20. sal og overleve, og så kommer der en mand og spørger, om du er okay? Nej, det synes jeg da bestemt ikke, det er. Så der har jeg prøvet før. Det var bare 48 meter. Det var godt nok lige min grænse, jeg siger. Så har jeg fået et spørgsmål fra Natasha. Hvor gammel er du? Jeg er 13 år gammel. Hvad synes du om mig? Jeg kender dig ikke rigtigt, men jeg synes du virker sød. Vi har skrevet sammen, og jeg har set nogle af dine billeder, og du er også meget pæn. Hvad er det bedste, der er sket i dit liv? Det var nok dengang, at jeg kom sammen med min ekskæreste. Så. Hvor skal du holde nytår? Det skal jeg hos min søsters kærestes forældre, sammen med nogle af deres familieværk. De 3 bedste julegaver, du har fået i år. Det var nok dit årskort til Forb, der kommer jeg tit. Og en parfume. Og en rejsetaske. Jordbær eller chokolade? Så er det nok mest chokolade. Jordbær, de er sure samtidig. Har du en bedste ven? Selvfølgelig har jeg det. Har du en bedste veninde? Nej, det har jeg ikke. Jeg har 2. Har du noget med en? Nej, lidt. Er du forelsket? Nej, det er jeg ikke. Går du til sport? Nej, men jeg skal til at starte til Zumba. Så. Musik eller tv? Det vil nok være tv. Din yndlingssang? Jeg har ikke nogen yndlingssang. Men det er Emilio synger, det kan kun blive min yndlingssang. Men jeg vil helst ikke dømme andre sange for meget for... Altså andre hans sange, så de er ikke gode, og den er bedst, og alle hans sange var gode. Din livret? Der kan jeg kun sige sushi. Hvornår var det sidst fløj i ben? Det var jeg i efterårsferien, tror jeg. Nej. Det var jeg... Det kan jeg faktisk ikke huske. Noget, du fortryder? Det var nok dengang, at jeg ligesom valgte at slå op med min ekskæreste. Og så tager han tilbage, og så slår jeg ham igen, fordi jeg sådan sagde, at han ikke stolede på mig. Så det var noget, jeg fortrød. Krøller eller fladt hår? Helt klart fladt hår. Mål jeg havde for Ask Julie part 2.